Altså, hvordan føles det egentlig? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Altså har du lidt... Eller jeg skal nok spørge søndag, men har man lidt kriller i maven? Ja, altså det er så lidt... Er der lige lidt, der kører jo op i hovedet? Man ved jo ikke, hvad man skal sige, jo. Ja, men er det ikke bare at tage nogle movie dialogues egentlig? Jo, det er det jo. Neo. Kan du ikke bruge sådan videre på, at der var det mod the mix? Jo. Altså, men du tager den på tamil, gør du ikke? Nej. Tager den på dansk? Nej. Men... Jeg ved heller ikke, hvad jeg skal sige. Jeg tror bare, at det bliver... Men du er godt klar over, at vi sætter mikrofon på dig? Nej. Altså, lyden skal jo med i videoen der. Vi kan jo ikke sætte et eller andet snek i den... Altså, music på jo. Nej, jeg skal ikke have noget form for vej. Ja, det skal bare have vejer på en Du skal ikke kunne ligge altså. Nej, men vi laver bare en boomstang. Der bare kører venstre. Andre sutter der. Okay, men så tager vi bare... Altså, det er jo 30%. Okay, men så tager vi bare 3 der, og så 3 guldlykker. Ja, så 3 guld. Altså, skal vi ikke bare tømme butikken, Jan? Jo. Hvad gør man ikke for kærlighed? Yeah. Men hvad er du sikker på, at det her det er sådan noget? Er det ikke sådan noget, man strækker Jo, ud, det er sådan noget, du står åbner, så kan du strække det ud. Okay, men hvad så hvis der er vind den dag? Så er det ærgerligt, så er det bare ned i. Vi skal huske tape der. Lav en note. Nå, hvad hedder det? Hvordan, så nu har du fået pynt på plads. Hvad er det så, der mangler? Det ved jeg faktisk ikke. Det er gode humør. Det er gode humør. Hvorfor græder du? Bliver man lidt... Ja, det er store ting. Bare lige. Nå, Nørrebrogade. Vivian, kan du ikke lige mærke hans hjerte, om den banker hurtigt? Jeg kan se den bank. Bra det. సాధారణ మనిషికి దాన్ని షాకడికి Ej, det bliver spændende. Ja? Det gør det da. Nu må vi se, hvor mange gange man skal på toilet. Altså, hvis det er slemt den dag, så er der jo den der søde, du kan sidde i. Men jeg skal tage noget toiletpapir med. Er det bare den her video, jeg lige skal poste på story? Gør hvad det. Prøv lige at gå ned. Okay, så hun skal stå her, ikke også? Ja, hun skal stå så tæt på den kant, altså der. Her? Ja. Tanni, uden at røre Tanni. Ja. Jamen ikke helt, men prøv lige at gå ned, fordi jeg skal se, om du rammer dit. Ja, okay. Så her? Ja. Men så står hun jo her. Ja, men prøv at gå ned. Okay, du kan godt tage lidt mere tilbage. Ja, du skal stå på midten af den røde løber. Prøv at gå ned. Er man lidt nervøs? Skal det her? Jeg er nervøs for, at, Din mor falder der, eller hvad? at folk falder her. Især, Jeg skal nok sørge for, at det nok skal gå. Vi har lige... Ja, det er godt. Det er derfor, man skal have groomsmen. Nej, det samme lås, du bare væk. Det er super. Ja. Er det smart, eller er det smart? Det er meget smart. Så har du butterfly på, Jan? Nej, jeg skal ikke have noget for... Mapla var der. Nej. Er du klar, Jan også? Ja. Det er godt. Ja, ja. Hvad, Jan? Er man nervøs? Ja? Men det kommer. Ja, skal vi lige se... Her med lys og det hele. Hold. Det er det der vigtigt. Nej. Nej, flot. Må jeg se ringen? Vivian, hvorfor har du egentlig hvid skjort på? Jamen, det er fordi, at... Det er det samme skud. Det er samme Ser jeg godt ud, Jan? Ja, det er jo Det er lige måde. Nå, så er det nu. Ses på den anden side. Ja. Det er det, vi skal med. Ja, lukker man. Luk og sluk. Luk og sluk. Og Vivian også klar. Vi står der, så som vi får det der med. Hvad sker der her, Vivian? Jamen, som vi kan se, så er vi i gang med at pynte. Ja, Jeg slænger over afstand. Jamen, Hvordan er I gå ned på knæ? Så her. Ja. Og så kan jeg stå. Åh, hvor er det shit! Og så går jeg ned her. Ja. Jo, tak. Så se vi videre. Ja, tak. Stop lige video. Stop video. Hvorfor er der helt stille? Du har haft en højtaler. Wow. Hvor... Ja, der flyver den sgu. Havel parande ponale. Er det balloon? Hvad er status, Vivian? Jamen, status er, at jeg skal erklære min kærlighed. Det er da så sødt. Efter Jan, der prøver på mig, så er det min tur. Er man lidt tension, Jan? Ja. Det er aftervideo, så... Det er super, der hun går igennem hjertet. Ja, ikke? Hvor ser du sød ud? Jeg var ikke dårlig. Jeg kunne se det. Nej. Karena pun era terpandang. ఏంటండి nervous இருக்குறீங்களா? கொஞ்சம் nervous இருக்கிற மாதிரி இருக்கு. Ada. Apa forum? I'm nervous, Jan. Nej, det er okay.
Er det der ser? Jamen, vi gør noget for Jens her. Jens han skal propose jo. Er det dig eller Jens, der skal propose på den? Man skulle tro, det var os, men... Ligner jo meget han er bare helt slappen. Det er os, der stresser. Er det ny haircut eller hvad? Hvad? Er det ny haircut? Ja, det er ny haircut. Er det high-time? Ja, det er high-time. Det er godt gjort. Så kan I så se tingene. Og så... og så prøver jeg at se om... Jo. Har du? Okay. Ola Batace. Ja. Simpelt. Ikke også? Ja. Ikke tænk. Vi er kommet hertil. Vi er her. Vi er tæt på målstregen. Vi er tæt på Monster. Anda kalau terlelang, ini tali kasih itu pohon ya kan? Ja. Ja, det er stadig jo det... Har du drukket noget vand? Jeg har ikke spist noget. Skal du lige have en tår vand? Jeg er i bil. Jeg skal ikke have noget. Er du sikker? Det er fint. Du har den. Ja. Hør det. Vi skal nok klare det. Kom. Jeg kilder på dig, Lamar. Ja. Lige et par ord til den her dag her. Good luck. Good luck. Wow. Har fået anelsen af, der kommer til at ske. Altså, der er Se, når fokus ikke er. Og så når den er i fokus ikke er, så klikker du her. Har I mødtes der? Du kan holde en stik. Er du mere nervøs end strategieksamen? Nej. Ingenting stikker strategi. Men Den tror du bare ned på. Den tror du ned en gang. godt mærke, Så slipper du. Og skal du huske at trække den der tilbage. det kommer til Næste film. Jeg har Nu er været den klar, så nu skal du bare... Det var det, så der er mere pres nu. Hvis du siger nej, så er det lidt fucked. Ja, så Jeg ved ikke, hvor det er. hun værdsætter familien. Ja. Flyt din navn. Undskyld. Flyt den. Er den med? Sådan er den ikke. Ja, der er fint nok. Men det er fordi, den der ballon foran, den bliver lidt irriterende. Ja. Så læg den lidt længere tilbage. Har hun hvidt tøj på? Ved du det? Den har faktisk hvid kjole på. Okay. Er det skidt? Nej, men... Hvad? Vent lige. Ja. Den der ballon. Du skal holde sådan her, og så kan du kigge i øjnene. Og så kig i øjnene. Og så ned. Hvad skal du ikke kraft dem, så du kan have sammen. Så tager du ringen op. Nej, vent. Jeg nåede Jan, gå lidt ned. Skal jeg tage ringen op? Ja. Og så er du op. Prøv at øve dig med den Ej, rigtige sorry, ring. det kommer altså på Altså, engelsk, det der. prøv at øve dig med den rigtige ring. Umær, fordi Nej. du får en anden medalje. Jeg kan Ja. bare give ham ringen jo. Ja. Så siger han ja, og så... Og så... Jeg sætter den op inden et eller andet her. Kan Jeg har en mic, jeg kan sætte på den her. Ende igen. Jeg kommer til at... Tændsand. Ikke så meget tændsand. Jeg skal bare sige ja. Det tror jeg, hun er der. Det håber vi. Hvorfor er I mødt her i dag? Det er jo en speciel anledning. Er det morsdag? Ja, blandt andet. Ja. Og der er jo en, der har planer om at købe buketter til Ja. alle måder. Men jeg tror, det presser lidt på pingpong. Blev det lidt dyrt med de røde? Ja, jeg skulle lige se, hvor meget det kostede. Ja. Da prisen lige kom frem, så altså. Ej, det gik ikke. Nerven, de er der. Jeg skulle lige se, om de er. Wow. Hvis din far siger noget, så skal du bare sige, den er du smiger musik. Så er det ikke sådan noget, der pakker? Jamen, det er lige meget. Det er bare lige for the gram. Det ser fint ud. Du ser godt ud der. Så knivskarp. Hej, baby. Hej, baby. Hej. Wow. Hvad så? Hvad så? Hej, baby. Hej. Du ser godt ud. Wow. Baby. Hvad sker der? Hej, baby. Hvad så? Det er godt.
Okay. Så I har også... Ja, se det. Oh my god! Hej, baby. Hej. Ved du, hvilken dag det er i dag? Nej. Faktisk præcis 3 år. 3 dage. 3 uger. 3 uger siden. 5 år. Det var den søndag. Du ved godt. Det er det bedste, der er sket for mig. Du viser mig kærlighed. Du er her altid for mig. Du vil kunne mig det bedste. Og derfor, jeg har et meget vigtigt spørgsmål. Nu har du selvfølgelig flere ringe på. Men du vil kunne mig det bedste. Altid. Du er der for mig hver dag. Gennem alt. Og derfor har jeg et spørgsmål. Jeg skal have svar på det. Vil du have det godt? Hvad siger du det? Gifter med mig. Ja. Jeg må ikke tabe ringen. Jeg har fået besked for, at jeg ikke skal tabe ringen. Jeg har rystet det. Men jeg ved ikke, om det er højre eller venstre. Venstre hånd. Ja, det er ikke venstre. Er den lidt for lille? Tak. Hey! Og her, jeg ved hvor meget familie betyder for dig. Jeg ved hvor meget din familie betyder. Og det er også nu er de her. Og det betyder også meget for mig. Har du stået for alt det her? Takket være boys. What? Har I stået for det her, drenge? De har hjulpet lidt. Er man generet? Hvis der var andre, ikke? Jens, er man glad? Ja, det var godt. Så du havde ingen idé til du så os? Overhovedet ikke. Altså, jeg kunne ikke have set, hvad Janus vaffe han havde fået. Tillykke, Anna. Tillykke. Aldrig lige sådan, ikke lige med det nu, kan være Ja. Det er far. Jeg har også lige sådan en lille... Værsgo. Thank you. Er du klar, du skal i vandet? Nu spil lige en trøje. Kan jeg kan lade det, så jeg lige kan. Oh my god. Ja, okay. Altså, vores odds igen. Kom. Hvad? Tillykke. Kan vi lige se ringen? Ja, lige zoom. Zoom. Wow. Hold. Den er Er flot. den form, du gerne vil have? Ja. This one. Nå, jeg har ikke. Jeg troede, du var random, der stod. Er det din svigerbror med? Ja, men det er mange briller, tror jeg. Ui der. Kig herind. Kan hånden ned. Jan, hvordan føles det nu? Det er fint. Hun sagde ja. Ja, det havde vi også forventet, jo. Sølv. Ja, det er også lidt tryk. Kom. Og så er den der side. Ja. Hvad Kig på hinanden. Kan jeg dele rummer? Abre Den var det var den der. Abre det. I'll get it close. Jeg tror, vi begge to havde det sådan. Okay, jeg tror, du har en eneste. Jeg så I ved igennem jo. Video. Ja. Er det? Altså, jeg så bare one. Jeg tror vi på pause. Hvad? Nå, men det jeg har en, der kommer til at give jer hele intro i dag. Jamen, hvor er det, vi er hen, Janus? Jeg skal lige se, hvad vi skal ændre. Det Ja. Den anden, der velkommen til. I anledning English, eller? en bolledel. Nej, ja. Velkommen. Jeg tænker, at alle sammen er sultne, så er den bare derinde. Jamen, så er der sgu lægget bord. Og der er en flot ballon her.
Hvor er det, vi skal spise, Jonas? Restaurant. En restaurant? En restaurant? Det har virkelig gået ordentligt. Ja, vi skulle bare arbejde. Når du havde regnet med, jeg siger. Nej, fordi hvis du har sagt nej, så bliver det cancel. Så er det cancel. Det er sådan ballon ud og bare spise mig. Nå. Jeg tror ikke, jeg vil komme herop og sige. Det har virkelig gået ordentligt. Ja, vi skulle bare arbejde efter. Når du havde regnet med, jeg siger. Nej, fordi hvis du har sagt nej, så bliver det cancel. Så er det cancel. Så jeg smidt ballon ud og bare spise mig. Jeg tror ikke, jeg vil komme herop, hvis du ikke sagde. Du skal sidde Så skal jeg sidde her. På stolen. Og Jan, du skal selvfølgelig sidde ved siden af. Skal jeg sidde sådan der? Og andre, vi skal bare stå og kigge. Ja. Har du ikke noget at sige, Jan? Værsgo. Værsgo. Nå, skal jeg sidde det der sted? Eller hvilken side skal jeg sidde? Hvad? Stok. Det er stok. Hvad? Er man glad, eller hvad? Skal jeg så lige Er det Josika? Nå. Her kommer der store tale. Nu kommer den. Nogen stor tale. Stå op, stå. Jonas? Jonas. Nå, tak. Ellerkum vandrete, eller Nandri, thank you for coming. Det betyder meget. Inge எல்லாரும் எனக்காக வந்து எல்லாரும் வந்து இங்க எனக்காக வந்திருக்கிறீங்க. இது ஒரு பெரிய நாள் எனக்கு. அதுவும் நீங்க எல்லாரும் என்ன யோசிச்சு நான் அடிச்ச உடனே ஓகே நாங்க வாரோம் நான் நிக்கிறேன் அதான் முக்கியம். என்னடா ஃபேமிலி என்றா அதான் இது எந்த இன்னைக்கு நான் ஆத்திய சும்மா அந்த ஹேஸ் பண்ணைக்குல வந்து இப்ப நாங்க ரெண்டு பேரும் ஹேஸ் ஆயிடு நீ நாங்க ஃபாலோவர்ஸ் அப்ப அது வந்து நீ ரெண்டு ஃபெமிலியர் வர்றது. ஸோ அதான் இந்த மேசை வந்து ரெண்டு ஃபெமிலியர் இவ எல்லாரும் வந்துட்டீங்கன்னா அது அது ஒரு பெரிய இது எனக்கு. என்னடா நீங்க தான் ஃபெமிலியர் வந்து எனக்காக ஓகே நாங்க வாரோம் என்று சொல்லிக்கல என்ன அக்செப்ட் பண்ண மாதிரி நான் இப்ப யாண்டி இல்ல யா என்று. ஸோ அதுக்கு நன்றி. and Adi said yes. I'm happy and இப்போ ஒரு நல்ல ஒரு ஃபேமிலிக்குள்ள வந்துட்டோம். So it's going to be good. So thank you. நன்றி. Good luck beating that. Ja. Oha. எல்லாருக்கும் நன்றி வந்ததுக்கு. எனக்கு தெரியாது இன்னைக்கு ஜிஎன் ப்ரொபோஸ் பண்ணுவாருன்ட்டு. என் அப்பா நல்ல மண்டை கொழுப்புனுவார். நான் மாமா அடிச்சு கன்ஃபியூஸ் பண்ணிட்டார். ஸோ எல்லாருக்கும் நன்றி வந்ததுக்கு. எனக்கு தெரியுதுக்கு எல்லாரும் எங்களுக்கு ரியலி இம்பார்ட்டன்டான ஆட்கள். எல்லாரும் ஒரு ஸ்பெஷல் இடத்துல இருக்கிறீங்க எங்கள் ஹார்ட்டில். ஸோ எங்களோட ஜேர்னி ஸ்டார்ட் பண்ணுறதுக்கு நீங்கள் முக்கியமான ஆட்கள். நன்றி வந்ததுக்கு. நன்றி எங்களோட அம்மா அப்பாவுக்கு எல்லாரும் சப்போர்ட் பண்ணதுக்கு இந்த 5 வருஷமும். அப்பாவுக்கு நல்ல சாக் நாங்கள் லவ் பண்ணிக்க அப்பாவுக்கு சொன்னான். அப்பா என்ன சொன்ன அங்கே அவங்களோட கழிச்சிட்டு சொல்லுவோம். நாங்கள் ஒரே நாள் தான் சொன்னோம் வீட்டை. ஸோ சாக் எல்லாருக்கும் சாக் எங்களை 5 வருஷம் இப்படி விட்டதுக்கு. என் நோம்பு அம்மா அப்பா விட மாட்டேன் 5 வருஷம் பிடிச்சிருக்கு. அஸ்வினருக்கு தான் எங்களுக்கு லவ் தான் தெரியும். அஸ்வினருக்கும் அக்காவுக்கு லைட்டாக தான் அஸ்வினருக்கு தான் முதல் தெரியும். அஸ்வினருக்கு அடிச்சு சொன்ன முடியும் ஒரு ஆள் இருக்கிறார். Yes, it's so cool and எல்லாம் காரணத்துக்கு இவர் தான். ஸோ லக்லி நல்லதாக முடிஞ்சிருக்கு எல்லாம். ஸ்பெஷல் தேங்க்ஸ் ஜெயந்த அம்மா அப்பாவுக்கும் எங்களை அக்செப்ட் பண்ணுறதுக்கு. என்ன அக்செப்ட் பண்ணுறதுக்கு என்ன ஒரு ஃபேமிலியாக ஏற்றுக்கொள்றதுக்கு. எனக்கும் இன்னும் ஒரு புவா கிடைச்சிருக்கு. இருக்கிற 3 பேர் இன்னும் ஒரு கிடைச்சிருக்கு. ஸோ எல்லாரும் நன்றி. Ja, jeg har også sagt det.